Stakkels Mark fra Havkajakroerne, han er ude i regnen lige nu. Vi andre står godt i tørvejr i den her kæmpe store nyhed, som I har, må man sige. Og her kan I jo også se stangen, som vi talte om lige før. Live for Nordisk 2024 fra ISPO Outdoor Messen i Tyskland. Vi snakker 2025 nyheder, så du må ikke sidde og gå på nettet lige efter og se, om du kan finde produktet. Det kan du altså ikke. Ikke. Hvad er det, vi står i, og hvad er det, vi skal se på nu? Jamen, nu er vi jo kommet ind i storbror, kan man sige. Det, der indgør vores stand, uden der her. Lidt mere det, der er tiltænkt, kan man sige. En kæmpe lammer. Nu på 65 kvadratmeter. Hvis man laver samme træk, som vi gjorde indenfor ved at vippe alle siderne op her, så dækker den et areal på over 90 kvadratmeter, næsten 100 kvadratmeter tarp, hvis man bruger den til det. Ikke? Ja. I kontrast til indvendig, I se, den her har også de der store sko at få rafter ind i, eller store pæle ind i, hvis man vil bruge den i samme konfiguration, som vi så indenfor. Ja. Men her kan I se, de stænger, som den kommer med, når man køber produktet, det der er standarden, altså segmenter af, hvad er de, 4 cm? Ja. Ungefær. 6 stykker af dem på den store, og 5 på den lille. Så altså posen, det er... Det er det den her. Størrelse. Ja. Ja, præcis. Og så har du... Og det betyder nemlig, at vi kan komme ned i den her double bag. Størrelse. Pak hele teltet med. Den store, den vejer så lige på den anden side af 50 kilo, ikke? Men det betyder også, altså det er et håndterbart telt, selvom det er... den her størrelse. Altså man kan sige, jeg har jo Vanaheim 24, og der mener jeg, der ryger vi også lige på den anden side af 50 kilo, ikke? Ja, og du får noget mere overdækning i den her. Lidt mere kvadratmeter også. Ja, præcis. Ej, det er sgu imponerende. Det altså noget sige. Af det, der gør, at den jo har den vægt, den nu har, kan man sige, det er jo, at det vi har brugt som, hvad skal man sige, selve konstruktionen, det er jo det, man kan kalde whipping-linjer. Ja. Hernede jo. Der er jo andre, der bruger trapoles jo. Og den måde, vi kan lave den samme styrke på, det er jo ved at bruge webbing, som har nærmest et kilotræk på tons jo. Og de linjer, det er jo dem, I ser, der går hele vejen rundt hernede. Ja. Og det er jo den største del af, hvad skal man sige, i hvert fald styrkekonstruktionen i den jo. Ja, altså så dem her, Mark, hvis... Altså de her, ikke? De linjer, der går ned der, ja. Dem her, okay. Ja. Ja. Og derudover, så kan I se polen, som Michael sagde herinde i midten herinde. Det er 50 mm tyk. I bredden, kan man sige, og så selve ståltykkelsen herinde, det er 2 diameter, så selve steelpolen i midten, det er jo også noget af det, som vejer i sig selv, kan man sige. Ja. Ja, altså det er jo klart, men den skal da også kunne tage nogen. Det skal den, der er et vist downforce på den, men det er jo, der er jo to ting, der er med til at stabilisere den, og for det første, så er det jo lidt en overpowerment i forskellige ting, altså pløkkene, der bliver brugt, det er 45 cm steelpløk. Og dem har vi 24 med, så der er jo 12, der holder duen nede ved jorden indvendigt, og så er der jo whipping lines, det er ikke guy lines her, det er jo whipping lines, vi bruger til sådan en fætter her. Der har vi også 12 af dem til at holde alle whipping lines derude. Okay, ja. Men altså man kan jo også sige, altså det er jo også det der tændstikstrik, ikke? Altså hvis I derhjemme, hvis I prøver at tage en tændstik op, og så se om I kan mase den ned, det kan man stort set ikke. Så der er jo enormt meget, altså der skal meget til. Ja, der skal meget til. Og så altså, udover det, så er der jo forskellige whipping straps med her, som hvis man nu vil lave sin egen konfiguration, som vi så indenfor, og så sikre de her lange wood poles til siderne, så følger der selvfølgelig en masse sæt af dem her med. Så har vi små whipping gear slings, og det er dem vi bruger, når vi... Jeg følger sådan en hel sæt her med, den bruger vi, når vi ruller siderne op, eller hvis du vil have en lanterne hængende ned, rulle døren til side og noget, ikke? Ah, fedt. En anden super ting, det er også, at der er lavet allerede sådan forberedt til, at der er ground ventilation, kan man sige. Så du lige kan hæve? Så alle skørt kan du lige rulle 20 cm op, så når man har mange mennesker herinde, og det bliver lidt lunt herinde, så kan man altså lige få noget airflow nede ved jorden, så sådan er det også designet. Okay. Men den største styrke ved det er nok vores to vætninglinjer herude. Den ene, det er faktisk indvendige linjer, og den går jo fra toppen af her. Og så er der nærmest en klatrekarabin her med et styrketræk på mange kilonewton. Og den er jo så sat i selve vætninglinjen her, der så går ned i en stor stålring dernede, hvor den her 45 cm lange steelpæk, den har fat i det. Men det, der er smart ved det, det er, at meget af det er lavet sådan ergonomisk korrekt, kan man sige. Så der er enormt gode arbejdsbetingelser, vil jeg sige. Der er simpelthen et pull-handle her. Og når vi så sætter den op, så laver du bare et træk med din krop ned her.
og så er den indvendige linje på plads. Udvendig, så er vi nødt til at lige trække ud i niveauet igen. Men der har vi, igen de udvendige. Og du kan se, der er to linjer her, og det er fordi, vi har fat på to forskellige steder op langs siden. Og herom. Herom kan vi jo se, hvordan det skaber en enorm styrke udvendigt. Så man kan sige, indvendigt, så har vi jo simpelthen en rigtig stærk weblinje fra top og helt ned til bund derinde. Og den holder jo det pres, der kommer udefra. Og udover det, jamen, så har vi simpelthen 12 af dem her hele vejen rundt, som også er sat i en 45T steel peg i jorden herude. Men er det på grund af det pres, der kommer fra vinden af, så tager det her også noget af det? Præcis. Okay. Ja. Det der med, at man har en indvendig linjeføring fra top til bund, der simpelthen holder presset udefra og ind. Og så udover det, for at aflaste det pres ind, så har man igen lavet to fikspunkter herude, som simpelthen er en normal guideline, ligesom vi ser på andre telte. Men her kan vi bare kalde det er bare whipping lines, vi bruger her. Ja. Men det er så fint. Skal vi ikke gå ind, og så skal jo, vi bare lige høre? Ja, selvfølgelig så er den lavet med et godt skorstenstræk. Der har vi ikke opfundet noget nyt. Vi har taget udgangspunkt i det, der virker. Der er et stift materiale i alle fagene rundt, så det vil sige, at man kan faktisk folde den rundt derop. Så igen, det er lidt et godt, klassisk produkt. Der er ikke nogen nye features i det som sådan. Jeg tror, her har vi gået op i styrke, empowerment kan man sige næsten, og så lavet et produkt, som skal have en lang levetid, og så skal det kunne holde til rigtig mange vind- og vejrforhold. Nej, det er så fint. Tak Michael, fordi du fik os til at stå længere tid ude i regnen. Det er vi så glade for. Skal vi hoppe ind og så tale om de der letvægtstelte, fordi der var jo også noget på dem, må man sige. Der kom nyheder på dem, og men, vi kan godt stå indenfor og kigge ud på dem. Men først lige det vigtigste spørgsmål. Ja. Er de blevet lettere så? Har vi en opland, der er blevet lettere end 1980 gram? Nej. Altså ved Nordisk, der er vi jo kendt for at lave lette telte, men vi er også kendt for at lave lette rummelige telte. Ja, ja bestemt. Så vi kunne sagtens cut dem i forskellige steder. Men jeg tror, det vi har haft meget fokus på, da vi har designet de nye letvægtstelte, eller lavet opdateringer af de nye letvægtstelte, det er en øget funktionalitet, uden at det går ud over vægten. Så jeg vil sige, der er kommet en bedre ventilation i dem. Okay. De er blevet stærkere. Ja. Uden at det faktisk er gået ud over vægten. Men er helt... Og mere rummelig. Ja, og mere rummelig indvendig, ja. Jeg synes jo også, når man... Og det, altså, på trods af, at det regner, og det er lidt nederen, det kunne have været federe at komme tilbage i morgen, hvor det faktisk bliver fantastisk vejr, så lige se dem. Så synes jeg også lige, Mark, hvis du vender dig om og kigger på dem. Jer, der kender de her letvægtstelte. Du behøver sikkert gå ud i regn, Mark. Det var bare lige for at se dem. Jer, der kender de her letvægtstelte. I ved jo også, at når det regner, hvad sker der så med de der telte? Ja, de kommer jo så til at se sådan en her ud, ikke? De klasker som regel, men det gør de jo ikke nu. Har det noget at sige? Ja, er det altså, noget? Altså stankføring, stankkonstruktion er blevet ændret derinde nu. Så det er næsten, hvis I kigger ind i dem, så er kabinen næsten helt spændt ud som et geodatisk telt derinde. Der er enormt meget spænding inde i derinde. Vi har i kabinen har vi lavet små corner poles, der simpelthen gør, at du får en kabine, som rent rummæssigt er blevet større og vil føles langt større. Og siderne, der er en, når man laver tunneltelte, så vil de altid have en lille smule tendens til at sække herop. Det vil man ikke opleve i de her telte. De står nærmest som et geodatisk telt derinde. Så det er fantastisk, altså. Kom nu bare ind i tørvejr. Vi kan godt se det. Den sidste ting, jeg vil sige, det er faktisk, at vi har lavet et articulated cut hernede. Det vil sige, at siderne og linjeføringen hernede på kanten hernede, de er ikke bare fra punkt A til punkt B. De kører en lille smule her, og det gør de hele vejen rundt langs alle siderne. Og det giver simpelthen et super godt airflow derinde. Og det har tidligere været en lille udfordring, når man laver telte. Det her med at simpelthen få et ordentligt airflow herinde. Og derover så er en stor opdatering også lavet på dem. Det er, at alle teltene de nu er lavet med pole socks og pole shoes. Så det vil sige, at man kan nu stå i en side og opsætte hele sit telt.
fedt, kan man sige. Og det er nogle features, der er lavet, uden at det er gået ret meget ud over vægten. Og derudover så har vi også opgraderet alle dørene. Så det vil sige, alle vores telte fra Halland til Opland, nu de er simpelthen lavet med en stor frontdør, så man faktisk kan åbne alle dørene i det og få et 180 graders view ud i naturen. Og hvis man nu sidder derhjemme og tænker, okay, det der nye flow og sådan noget, det bliver jo måske lidt koldt, så kan man jo bare vælge. Så kan man gå over og så vælge et sejland. Den smukke skønhed, der står der. Ja. Det har jeg jo faktisk fået til test, men det er det i handen nu? Ja. Okay, så det er, du skal lige se det, Mark, sejlandteltet der. Det er jo så et 4-sæsoners telt, så der vil I også kunne se nederst der. Der er ikke den der bue, for at du netop kan holde varmen lidt bedre derude. Og så kan man også sige, når vi er ude i 3-4 sæsoner, så er det heller ikke fordi, at det er så varmt, så du behøver så meget flow igennem teltet. Nej, og der, men du kan skabe det. Du har jo stadig udluft. Ja. Så det er ikke så meget. Men der kan man så også lukke udluftningen ind i den der. Der kan du lukke udluftningen, og du kan også åbne helt i front. Ja. Det er selvfølgelig lidt tungere telt, og den er som sagt også 4 sæson. Ja. Den har en... Du kan sætte to pæle, eller stænger den er jo, og... du kan fordoble det hele i den, kan man sige. Der er ekstra guidelines til, så du kan styrke den udvendigt, og du kan sætte ekstra poles til, at den er den forberedt til. Ja. Og så er der også en unik og patenteret air ventilation i bagenden på den, så du kan få et rigtig godt airflow i den. Ja, præcis. Præcis. Nå, men var det? Det tror jeg, det var det. Ja, men ellers så følg med i magasinet og så videre, så skal vi nok vise alle de andre lidt mindre nyheder end 90 kvadraterne her. Tusind tak, fordi I ville være med. Og se med i morgen, hvor vi sender live hernede på messen. Vi sender simpelthen live fra kl. 9 til kl. 17. Derudover så finder vi sikkert alle mulige spændende ting, sjove ting sådan på messen, som vi nok også skal vise jer. Og I kan følge med på Outsides Facebook-side, Danes Outdoors Facebook-side, havkajakbrugerne håber vi på at kunne komme på i morgen, det kan vi nok godt. Og så sammen nogle Facebook-grupper, så I går ikke glip af, at vi er hernede. Tusind tak, fordi I så med for i dag. Vi ses i morgen.